de omkring 1.000 personer, som kæmper for at redde 12 drenge fra et fodboldhold og deres træner ud af en grotte i Thailand, er dybt berørt af et dødsfald blandt redningsarbejderne. Myndighederne meddelte i nat, at en frivillig dykker er død af iltmangel, mens han var i gang med lever- og iltbeholdere til de indespærrede. Læs også, den er død i forsøg på at hjælpe drenge i grotte. Thailandske fodbolddrenge fanget i grotte. 12 fodbolddrenge og deres træner er fanget i en 10 km dyb grotte i Thailand. Se tema, der er chok og sorg mellem de mange redningsarbejdere, fortæller international korrespondent i DR Nyheder Stephanie Suruk, der befinder sig ved grotten i det nordlige Thailand. Hun fortæller, at dødsfaldet samtidig vækker bekymringer over situationen i grotten. De thailandske myndigheder har bekræftet, at iltniveauet i grotten er faldet til 15% mod normalt 21%. Punktum. Det giver bekymring for, om der er flere dykkere og frivillige, som kommer i fare på grund af iltsituationen i grotten. Dertil kommer selvfølgelig hovedbekymringen, hvor meget ilt har drengene tilbage i den del af grotten, hvor de befinder sig. Se TV-avisens grafik over grotten. Mængden af ilt i grotten falder netop på grund af de store antal mennesker, som befinder sig derinde i øjeblikket i forsøget på at redde fodbolddrengene og deres træner ud. Hidtil har redningsarbejdet været fokuseret på at bringe iltbeholder ind i grotten, men nu vil man også prøve at trække et 5 km langt iltkabel ind til de indespærrede. Problemet med ilt øger presset på redningsarbejderne, som i forvejen kæmper mod tiden, mens monsunregn truer med at oversvømme grotten igen. Journalister ved grotten fortæller, at dagen har budt på heftige, men kortvarige regnskyl på omkring 5 minutter. Men mere vedvarende regn kan komme, hvornår det skal være, og der er frygt for, at det kan ødelægge planen om at lade drengene dykke ud i friheden. På samme måde virker den såkaldte plan B om at pumpe grotten fri for vand, så drengene kunne klatre ud uden dykkerudstyr, ikke realistisk netop nu. Mange redningsarbejdere i grotten får iltniveauet til at falde. Foto, William Suvanrumpa, copyright Scanpix, læs også, Stephanie Suruk i Thailand, hektisk aktivitet trods mørkets frembrud ny plan. Boringssituationen er om muligt endnu mere bekymrende i dag, end den var i går, opsummerer Stephanie Suruk. Hun fortæller, at redningsholdet nu arbejder med en tredje plan. Det er en model, som man hidtil gerne har villet undgå, men som lige nu ligner plan A. Den handler om at få boret en alternativ vej udefra og ned i grotten. Indtil nu har man vurderet, at det ville være for farligt på grund af risiko for nedstyrtninger i det relativt lille rum, som drengene befinder sig i. Læs også, tidslinje, 12 fodbolddrenge fanget i grotte i Thailand. Sideløbende med dykkeraktionen i grotten har ingeniører og andre eksperter hele tiden været i gang med at undersøge det bjerg, hvor grotten ligger, for sprækker og spalter, som man eventuelt kunne bruge i forbindelse med en boring. En chefingeniør har i dag udtrykt optimisme over for avisen The Guardian i forhold til at lave en boring ned til de indespærrede drenge og deres træner,